Jo. Jeg er Sepp. Og jeg er Wolf. Hej alle sammen. Velkommen til den her nye kanal, hvor vi i dag vil snakke om, hvad vi vil lave. Og vi vil lige til at starte med at sige, så vil vi gerne lave vlogs, nogle gyserspil. Og så finder vi på nogle andre ting hen ad vejen. Men nu kommer vi så til der, hvor vi siger, hvad vi enkelt vil lave forskelligt på kanalen. Og Sebastian vil gerne starte. Ja, og jeg er Sepp, og det ser man også tidligere i videoen, men selvfølgelig. Og jeg vil gerne spille Call of Duty Black Ops 3 og nok Infinite Warfare, men det er zombie-delen, jeg tænker på her. Og så FIFA 16 og FIFA 17, når det kommer ud. Karriere, ikke Ultimate Team, fuck Ultimate Team. Og Assassin's Creed Syndicate, og så Battlefield 1 ser fedt nok ud, det kan godt være, at jeg kommer til at spille det. Og jeg vil gerne gå meget, jeg spiller meget det der WWE, hvis nogen af jer kender det. Det er at lave en career mode af det næste spil nok, fordi det blev lidt for sent at lave af 2016. Men jeg kommer til at lave mange campaign-videoer i spillet. Jeg kommer nok også til at lave en campaign-video af Uncharted og af nogle nye spil, som for eksempel Black Ops går jeg nok også ind og spiller campaign, Battlefield, det nye Call of Duty og nogle andre. Og det har det sådan lige lidt en opfrisker på, hvad vi gerne vil lave. Og her slutter vi videoen. Undskyld, det er ikke lige nu, vi slutter den. Vi laver også begge to PlayStation Plus videoer med de nye spil, hvor vi enten bedømmer spillene eller laver en serie ud af det. Ja. Det var det. Vi ses i næste video. Hvem end mig eller Sebastian laver, det ved vi ikke, men det bliver nok planlagt på en dag eller to. Vi ses.